50-75. Den mest populære størrelse på byggepladser osv. Egenvægt 4,3 tons, tippelast 3400 kg. Den har en motor, Stage 5, på 74 heste. En meget alsidig og meget smidig maskine at have med sig på byggepladsen. Nu går vi lidt i detaljer med den. Vi starter med læsudstyret på maskinen. Det er Kramers eget hurtigskifte. Det er lavet på den måde, at nederste pinbolt, den kun er til at vippe på. Selve låsbolten, den sidder midt på fæstet, så du ikke kører med dit lås nede i pladeren. Den er født med tredjekredshydraulik. Man tager slangerne af og fører over, så kan du køre både med kost, du kan køre med blandskål, du kan køre med forskydelige gafler, hvad du nu har lyst til. Her har vi en fra fabrikken godkendt løftekrog. Det er godt at have på byggepladsen, hvis vi skal ud og håndtere nogle tunge emner. Kommer vi herom, så har den en lille smart detalje. Den har trykaflastning af ekstrahydraulikken. Det vil sige, når du skal ud og have dine lynkoblinger af og på, så trykker man lige på den knap, der sidder her, så tager den trykket af begge sider. Derudover så har den heroppe en gul og en rød indikator. Det er manuelt, visuelt indstillet, så du kan se, hvornår din skovl eller din gafler er i vandret. En af de ting, som vi plejer at fremhæve ved Kramerne, alle sammen, det er adgangsforholdene. På grund af designet med fast ramme, så giver det lidt ekstra plads til at lave en god rummelig kabine. Så alle Kramerne er kendetegnet, de er nemme at komme ud og ind af. God plads i døren. 50-75 og op efter, de har også indstillet ret, så det er nemt for en fører at finde den korrekte førerstilling. En anden ting med Kramerne, det er, at alle betjeningsgreb, de har en farvekode, så ikke man er i tvivl om, hvad der er til hvad. Så grøn, det er hydraulik, blå, det er styretøj, og orange, det er fremdrift for eksempel. Anden detalje, det er jo så komforten. Det er en af de større kabiner i den her klasse. Den har tophængte pedaler, det vil sige, at den kommer ikke have emballage med skidt og snavs ned på gulvet. En af de ting, vi altid fremhæver ved Kramer, det er sikkerhed på byggepladsen. Kramerne er unik i og med, at den har firehjulsstyring frem for knækstyring. Det kan I se her. 2 gange 40 grader, 40 grader baghjul, 40 grader forhjul. Sikkerheden den kommer i, at uanset hvor tung en byrde du løfter, så forskyder du aldrig dit tyngdepunkt. Det vil sige, kan du løfte det, kan du flytte det. En knækstød, der vil man opleve i det øjeblik, man drejer, så får man sit tyngdepunkt ud over siden, og så bliver den ustabil. Det sker ikke i en Kramer. Tyngdepunktet er altid det samme. Det giver enormt stor sikkerhed på byggepladsen, også for urutinerede maskinfører. Udover firehjulsstyret, som den gør her, så kan man bare ved at trykke på en knap lave det om til en krabbestyring, så den kører sidelæns. Og man kan også få den til at køre kun med forhjulsstyring, det vil sige som en traktor eller en personbil. Det kan have sine fordele, hvis man f.eks. kører og vintertjeneste, salter, fejre, hvor man skal lidt hurtigt ud over stepperne, så er det ret kun at køre med forhjulsstyring. Krameren i 50, 75, 85 og 95 serien kommer standard med en Kohler-motor. Kohler-motoren, den adskiller sig lidt fra alle andre motorvarianter, man kan få på de forskellige Kramer-størrelser, i og med at Kohler i sig selv giver en garanti, der er udvidet til 4 år og 4.000 timer imod de standard 12 måneder. Alle Kramer fås som standard med en 20 km transmission, og så som option 30. Vi tager dem altid hjem med 30. Derudover så er de med track unit overvågning i, det hedder så Equipcar på Kramersprog, men det er track unit, der står bag. Det er den fabriksfødt med, og det kan også kobles op på kundens egen konto. Det kan også kobles op på en startspærre, hvis man ønsker det. Det er en 74 hestes motor, det er en Stage 5 motor, der må køre i alle miljøzoner.